Hej, YouTube. Hvorfor lige pludselig mig, der skal være det er på grund af Jeppe. Han er gået bort. Han er desværre gået bort. Hans mikrofon, den er lort. Man kan ikke høre ham. Det er fandme så synd. Okay. Han fikser det. Jeg skulle sige, at han fikser det. I dag skal vi... Jamen, Jeppe, han er bare lidt kameramand her for tiden. Men hvad hedder det? I dag skal vi bygge lidt mere på vores home. Altså, Jeppe. Nej. Jeg har tisset. Jamen, jeg har tisset lidt over alt, som I kan se. Hvorfor skal jeg snakke med ham? Hvad skal jeg ellers sige? Ja, jeg tror, han skriver i Minecraft-chatten. Ja, det er ham, der skal... Hey YouTube, min mega lord. Vigtig info. Hvor lang tid skal vi lige blive ved med at filme? Og se Jeppe. Jeppe Læbel. Ses YouTube. Se med i næste episode, hvor Jeppes mikrofon forhåbentlig virker. Er vi ude? Er vi ude?